Vi har om kostskoler og har sat særlig fokus på Herlufsholm Kostskole, som ligger i Næstved på Sjælland. I Danmark er der flere kommuneskoler, end der er kostskoler, fordi kostskoler koster mange penge at gå på, som ikke alle har råd til, og vi har trods alt de gratis kommuneskoler. Vi har prøvet at sætte os ind i, hvorfor forældre vælger at betale så mange penge for at uddanne deres børn, når de kan få det hele gratis. Hej, jeg hedder Clara, jeg er 13 år gammel, og jeg går på her, fordi alle mine søskende er gået her, og jeg er meget glad for det. Jeg hedder Astrid, og jeg er 14 år gammel, og jeg går her ret meget rundt i min egen beslutning, men så har jeg også en bror, der går her, og har gået her i 4 år. Jeg hedder Filippa, jeg går i 7. Jeg er 13 år gammel, og jeg går her, fordi jeg gerne vil det, fordi jeg har lyst, og jeg gerne vil lære det dansk. Hej, jeg hedder Stina. Jeg er 14 år gammel, og jeg går her, fordi at jeg synes, det lyder spændende, og jeg har en søster i 1. G og en lille søster i 4. Er det jeres forældre, der har valgt, at I skal gå på Herlufsholm? Jeg synes, altså min søster og vi havde nogle venner, der gik her i forvejen, og så vi havde hørt om det, og så ville jeg gerne prøve noget nyt. Jeg har flyttet, eller hele familien har flyttet rundt med min mors arbejde. Så jeg har aldrig haft tid til at lære det danske, det vil jeg gerne. Og jeg vil også gerne lære at være lidt mere selvstændig, så vi faktisk synes, det vil være en god idé at sende mig på kostskole. Hvorfor vælge dyr kostskole frem for gratis kommuneskole? Fordi jeg bor i Hongkong, og jeg skulle lære dansk, og så kom jeg. Og jeg synes, det er pengene værd at gå. Er det ikke hårdt for jer at være væk fra jeres forældre? Ja, altså det var lidt hårdt de første 2 uger, men så gik det fint. Hvor tit snakker I med jeres forældre? Jeg ringer, når jeg har lyst. Ja. Tror I undervisningen er anderledes på kostskoler end på folkeskoler? Ja. Altså vi skal før hver time, så skal vi stå op af vores stol og tie stille, men det er det eneste. Tror I, der er mere motivation på Herlufsholm end på f.eks. Kongehøjskole? Så i forhold til den gamle skole, der motiverer lærerne sådan mere eleverne at gå op i dem. Har I nogle daglige traditioner? Ja, Vi har skoleuniform. Ja, okay. Og så er der morgenbord og aftenbord, som vi skal til. Hvad vil I opnå ved at gå på skolen? For mig er det vigtigste bare som fællesskab og venner. Jeg har det sådan med fællesskab, og så også det med det sproglige. Vil I få flere muligheder uddannelsesmæssigt efter jeres ophold? Ja, helt klart. Ja. Altså på min gamle skole, der tror jeg ikke, at vi får så mange muligheder. Hvad er det bedste ved at gå på skolen? Jeg synes, det er fællesskabet, og at hvis man, det er bare fællesskabet at være her, fordi man får nogle virkelig gode veninder til de veninder, som man vil have i lang tid, fordi man bor med dem. Tror I, at kostskoler bliver mere almindeligt? Jeg tror, der kommer flere kostskoler. Det er jeg også. Altså jeg ved godt ikke efterskole er populært. Hvilke forskelle tror I, der er på efterskoler og kostskoler? Jeg tror, der er meget at styr på her. Altså, Det er jo et dannelsesinstitut, så der er jo sådan, går jo sådan lidt op i, vi har uniform på og sådan noget. Og så er det efterskole jo svarer jo til 10. klasse på en måde. Og det er her, der var ikke lige fra 6. til 3. G, så der er mange forskellige andre niveauer. Og så er der jo også alle de der traditioner.
Jeg hedder Roma Fraser Shepherd, og jeg er snart 60 år gammel, og jeg gik på kostskole i Skotland, i Edinburgh i Skotland, fra 1960 cirka til 1971. Og oplevelsen, altså jeg har kun gode minder af mit ophold på kostskole, og jeg har stadig nogle rigtig gode minder fra det tidspunkt. Hvorfor blev du sendt på kostskole? Jeg kom på kostskole, fordi min far arbejdede i Nigeria. Og jeg gik på jeg var på skole i Nigeria, men det var ikke en fantastisk uddannelse. Så hvis man gerne ville have en ordentlig uddannelse, det var det, der skete, så blev man sendt som barn til en kostskole. Tror du, det var strengere, dengang du gik på kostskole? Jeg tror, det var meget, meget mere strengt, dengang jeg gik på kostskole. For det meste, altså jeg havde lige den op, og da man blev lidt ældre, og så var det måske, altså man ville gerne ud med drengene, ikke, som man synes det var, de var meget strenge der. Men ellers, nej, men reglerne var der, at du vidste, altså vi skulle hjælpe i køkkenet en gang imellem, og vi skulle stå op klokken 7, og vi skulle være klar, vi skulle ikke komme for sent, og vi skulle tale høfligt, vi skulle tale til hinanden på en høflig måde. Altså. Har det gavnet dig at gå på kostskole? Jeg tror, det har gavnet mig helt klart. Og også den oplevelse, det fulgte med. Fordi hvis jeg havde bare gået hver dag i en almindelig skole, altså hele mit liv var, at jeg havde et liv i Edinburgh, nogle gode veninder, men så havde jeg de oplevelser, da jeg tog til Nigeria. Var der nogen fra andre lande på din kostskole? De var flest, dem der kunne tale, altså enten englænder eller nogle amerikanere. Det var en, som boede i Bahamas. Vil I anbefale andre at gå på kostskole? Helt klart. Efter vores besøg på Herlufsholm Kostskole fandt vi ud af, at Herlufsholm slet ikke er sådan, som vi havde forventet. Vi havde fået det indtryk, at Herlufsholm var en slags militærskole, hvor eleverne ingenting havde at skulle have sagt. Vi blev virkelig positivt overrasket, da vi besøgte skolen og de meget imødekommende elever. De var afslappede og venlige, hvor vores forventninger var, at de var overlegne, snobbede og højtidelige, sådan som de blev udstillet i serien Herlufsholm 8 år senere.